Hej igen, og det var en fejl. Hvis I ikke har set her, så er det her faktisk på spøjbøj. Så må jeg komme til at slukke. Det er jo sgu. Kom, vi skal hen. Men please sig, du ikke falder i noget, okay? Det er teknisk fælde. Kom. Åh, jeg vidste ikke det. Jeg kunne ikke huske det. Jeg kunne ikke huske det, som vi er her. Det kunne også bare være. Jeg dør om 2 sekunder. Gør du? Døde du? Nej, dør ikke. Du skal bare holde dig væk fra mig. Dør dig! Jeg var lige bag dig. Jeg har dræbt ham før. Går det her i sne? Hvad så? Er jeg nede i dig? Nej, nej. Det er bare mig. Vil du have lidt? Der er ikke nogen skurke. Giv mig et eller andet. Jeg giver dig lige noget, okay? Ja. Totem om dig. Og den kan du simpelthen smide ind i din... Det er vel lige for. Du gør sådan her. Sådan der. Så kan du ikke dø, når du dør. Nå. Altså det kan. Her, far. Du kan også få 33 af dem der. 33 æbler? Nej. Ja. Det her, det er fortryllede æbler. Nå ja. Prøv at spise dem. Jeg prøver at spise dem. Prøv lige at se, hvad det gjorde på dit liv. Gud ja. Nå, vi skal ned her. Du må ikke falde ned der. Jeg kan love dig for, at du dør. Altså på den blå flise? Mhm. Den lille. Nå. Den løber må lige ud igen. Ikke falde. Så vi tukker ned her. Her. Så må du ikke falde ned på den der trykplade der. Okay. Har du lyst til at prøve det, eller vil du ikke? Ja. Jeg prøver lige at... Jeg prøver at hoppe ned der hul. Nej. Du må ikke hoppe ned på den lille. Jeg står på den lille nu. Nej, men du må ikke hoppe ned. Fedt. Du har ikke hoppet ned på den, okay? Okay. Please sig, du har hoppet ned på den. Øj, på der er langt ned. Du skal ikke hoppe ned på den der plade der. Øj, der var langt her ned. Nej! Hvad sker der? Pingvin 7 blev sprængt i luften af sin blok. Det var det. Det var det? Det var et tempel. Hvad laver du? Hvad er det, du laver? Hvad laver du? Slukker video. Hvad? Hvad? Slukker videoen. Hvorfor? Fordi jeg er død. Nå, jeg teleporterer lige min far hen igen. Og så kan vi lige, der. Pingvin 7 blev teleporteret ret til Magnus. Så kan vi snakke om det her. Jeg sagde til dig, at du ikke skulle hoppe ned på den trykplade. Jamen, jeg var for nysgerrig. Nu går du ned. Gå ned. Der er ikke nogen trykplade mere. Jeg mister lige noget liv her. Du kan lige... Du har mistet alle dine æbler, så jeg giver dig lige 30. Okay. Her! Ja, der er en masse af mine ting, som egentlig bare ligger her. Hvor du har sprunget lootet i luften, far? Nå. Nej. Det gjorde du bare ikke. Men ved du, hvad vi skal? Vi skal over til den der village. Det var bare templet, som jeg er mest nysgerrig i. Vi skal også over til en by. Altså en by. En slags by. Ikke? Kan du teleportere mig? Jeg kan lige teleportere dig. Dejligt. Jeg teleporterer dig. Teleportere? Hvem? Du bruger bare den her metode. Altså hvis jeg har en tættetur, så skriver jeg altså fortjent. Nå, det her det er en slags by, så kom. Altså, jeg troede, der var en by. Og jeg troede, der var en by her. Hvad siger jeg? Jeg troede, der var en by her. Der var i hvert fald 2 senge. Kom, lad os se dem. Vi tager de 2 senge med os. Jeg tager den ene, og du tager den anden. Kom, vi er ude på opdagelse igen. Vent. Det der, det er selveste byen, kan jeg se. Synes du ikke? Altså... Ellers så ved jeg godt nok ikke, hvad det der... Okay, hvad er det her? Jeg tjekker byen.
Er det til tempo? Jeg kan næsten ikke være. Håber ikke det. Nej. Nej, hvad er det der? Nej, hvad er det der? Hvor tror du, hvad er det der fra? Det ligner en gammel, sådan en Inka-landsby. I min dag. Nå jo! Yes! Yes! Jeg kan se et hus. Godt se. Jeg kan se masser af hus. Jeg vil lidt ønske, at man kunne flyve, ikke? Nej, det kan jeg heller ikke. Løb forbi det der hul. Løb forbi det der hul. Vel, gav jeg det ikke dem der? Herfra! Husk at spise det. Husk at spise det. Så trykker du her. Nej, du trykker her. Det er altså den for at spise. Og det der... Og det er... Det er for at slå. Du skal ikke spise mere end et. Okay. Og ja. Det her, det er for at sætte blocks. Yes. Så ja. Hov. Kom til at gå ud. Gå hen igen. Det står video. Nej. Jo, den er lang nok. Ja, vi er inde igen. Kom, lad os bare gå til landsbyen. Jeg går så langsomt. Jeg ved ikke, hvad der kan. Prøv at se her. Du kan doppe. Fordi du kan sådan. Ja. Hvad? Det er fordi, du har shiftet hele vejen. Hvis du trykker på den der. Prøv at se, hvis du går ud her og ser, ikke? Så hvis du trykker på den her gro, det er det, du har gjort hele vejen. Du går bare gøre sådan her. Ja. Jeg render lidt rundt i den her landsby her. Render du også lidt rundt i den her landsby her? Ja. Vi skal kigge i mad. Mad. Almindelig mad. Det skal vi bruge. Jeg gider ikke at spise æbler og bare altså almindelig mad. Vi gider, at vi ikke må bruge de her æbler, men hvis vi er meget, meget farligt knibe. Det er sådan nogle nødskaber. Nødsituationstaber. Vi skal også spise brugt. Vi har rigeligt mad. Rigeligt mad. Far? Hvor meget mad tror du, vi kommer til? Ja, hvor meget brød skal du have? Far? Bare to stykker. Bare to stykker? Skal du ikke have 49? Hvor du har det? Hvad? Jeg ved ikke, hvor mange jeg lige kommer. Altså, hvor mange brød jeg lige har her til slut. Men try. Jeg prøver det. Så. Ja. Åh, ja. Det bliver selvfølgelig det. Vi jeg ved godt, det er dumt det her. Men nu tager vi bare så meget, vi kan. Det er det, vi. Vi har brug for. Hvor er du? Ja. Åh, der kommer mange løbende mod dig. Se der. Nå, det er villager. De gør ikke noget. Okay. Hvad er det så? Du kan trade, mand. Jeg tror bare, de vil ind og sove lige nu. Det er sådan nogle... Det er landsbyboerne i byen. Mm. Hvor er der en... Det er den længst ventede Iron Golem. Iron Golem. Iron Golem. Hvor er mit brød? Kan jeg kræfte alt mit brød? Kan jeg kræfte brød? Give me with my bread. Jeg kan ikke engang se, hvor du er henne. Jeg har kræftet 64 stykker brød. Er vi i overlevelse? Ja. Ja. Kommer jeg lige væk fra dem. Vend rundt, vend rundt. Hey far, jeg har noget brød til dig. Oh, jeg fik lukket lige foran ham. Shit, det var meget heldigt. Hvad for et hus er du inde i? Nå, nu lukker jeg altså fuldstændig. Hvor er du?
Nu jeg kan se. Jeg kan se dit nametag. Ja, jeg kommer over. Pas lige på, der er... Åh oh, nej! Der er en vægge, der er ved at blive til en zombie. Oj, du er uden for huset. Skal jeg sige til, hvis jeg skal åbne døren? Sige til, hvis jeg skal åbne døren. Kom ind for. Jeg lukker døren. Luk. Luk! Ej! Jeg beskytter dig. Hvad rolig du? Nej! Nej, er døren lukket? Nej! Oh, jeg har lidt liv. Jeg kom bare for at give dig de 47 brød. Hør. Tak. Og jeg har også en slægtbrød selv. Au. Hvem er det, der skyder? Hallo. Prøv lige at se, hvor mange pil der er der. Kan vi måske lige få lov til at tabe? Jeg har en pige. Må vi godt tage de der pige? Skelet? Tak. Du kan også tage det. Så der. Gem. Jeg vil have pile. Jeg har kun fået en pile. Hallo, hvor er du fra? Jeg er stadig inde i huset. Skal vi sove? Det kan vi godt. Spisen. Respawn-punkt fastsat. No. Du kan gøre sådan her. Og så kan du hoppe og placere. Du skal hoppe. Hoppe og gøre sådan her. Du kan bare gøre sådan her. Kedelig video, hva'? Hvad? Kan du bare sove med sort skærm? Sådan der. Vi er op. Jeg tager vores seng med. Og du tager også din seng med. Og så tager du din seng med. Her. Nu har du altså fundet lidt ud af, hvordan man spiller på Nintendo. Ja, det er bare første gang, jeg prøver det. Hvad? Første gang, jeg prøver det. Vent. Kan man det her? Kan man bare hoppe over dem? Nej. Skal vi gå ned i den der village? Ja, der er bare begyndt at ud af. Jeg har masser af brød. Der er en iron golem. Øj, der er noget lækker her. Vent lige, jeg skal lige over og smadre en mand. Sætter mig sit her. Hvor er der kød? Oh, der er han! Nu mistede jeg simpelthen, hvor du løb hen. Du, jeg kan godt tage dig. Nej, jeg har dig. Det er bare fordi, jeg skal dræbe en mand. Nå, der er sådan en gårde. Ja. Oh. Skal jeg lave noget til dig? Nu er de her tre. Arrem. Og de her tre arrem her. Skal lige lave noget til. Jeg forstår ikke, at du går ud og gamer. Du skal gå sådan ægte ud. Du skal gå ægte ud, før du går ud og gamer.
efter. Men det var alt for i dag. Jeg håber, I har haft en dejlig dag. Pingvin 7 forlod spillet. Og så er der ikke bare andet at sige, end at vi ses i næste video. Hej.